Teknisk set er det vel en brand. Ja, hvad siger du? Teknisk set er det vel en brand. Kom du ind fra... Ja, vi mangler de klare flammer. Jeg bruger bare den hele igen. Nu er jeg ikke tilbage på den. Så vi skal alligevel skifte det. Ja. Ja, der begynder at komme lidt skum i. Fyrer hele pladsen af, så er den også let at bære tilbage. Ja. Så er det